Man nu måler på, hvis man måler på energi, eller man måler på intensitet, hvor intenst har den her workshop været, eller hvor intenst var den idé og den inspiration, eller den energi og glæde, jeg gik ud af projektet med. Det er jo en, hvad kan man sige, det er jo en slags energi eller en intensitet, man kan bygge videre på. Man bliver affektet, det er en påvirkning, man får, som man tager med sig og giver videre i andre sammenhænge. Vi ved på en måde nogle gange godt, hvad de andre allerede vil sige. Men hvis det er noget, vi mærker os frem til, eller noget, hvor vi sætter vores sansebaserede refleksioner i spil, så får man et andet take på det, en anden tilgang til, at det, hvad kan man sige, man kan tænke på projekter og på geninnovation som noget, man sætter i gang, en bevægelse, som spreder sig, som ringe i vandet til nogle andre områder, og hvordan kan vi sætte noget i gang, hvor vi inspirerer andre mennesker, som igen inspirerer nogle andre, så man får sat nogle bevægelser i gang, som bevæger sig længere og længere ud.